todo de meget rundt 20. august med Koranen og blive brændt af. Vi tvinger os ikke i, at fremmede kvinder er kommet til Sverige og Danmark, og vi bestemmer med vold, hvordan vi skal være og hvordan vi skal være. Så du vil vise, at det vi lige er med, nu brænder vi den af i offentligt, som det første i Sverige, og så håber vi på, at vi får flere danskere og flere danskere. Så starter vi. En svenske og den danske stat har lagt sig fladt ned for islam. Den svenske og den danske stat er bange for islam. Derfor bryder de deres egen grundlov og nægter os og ytrer os og forsamler os. Det er brud på grundloven, og vi vil ikke finde os i det. Vi vil ikke finde os i det. Nu brænder vi Koranen. Det er hovedstående i Malmø for at fortælle, at det er vores land, og de kan ikke bestemme lovgivningen gennem vold. Og i Sverige ser der fra en Koranen af. At man tager fremmede kvinder ind i Danmark og Sverige, og så skal statsmagten være bange for de fremmede kvinder. Det giver ingen som helst mening.